Lad os prøve at se nærmere på, hvordan Eulers metode kan bruges til at løse en differentialligning numerisk. Og en differentialligning, der tænker vi på en førsteordens differentialligning, skrevet på den her måde med, at dy dx er givet ved en eller anden funktion f af x, y. Og så skal vi se, om vi kan finde ud af, hvordan vi bestemmer funktionen y ud fra det her. Det vi også skal kende, det er en startværdi. Altså vi skal vide, hvad vores funktion y af x lige med for eksempel x lige 0, hvilket punkt den går igennem. Lad os bare kalde den for y 0. Det skal vi bruge, når vi skal løse differentialligningen. Men Eulers metode går ud på, at man siger, jamen fint nok, hvis jeg har en, hvis jeg skal finde den nye x-værdi, jeg vil holde styr på, eller regne med, så tager jeg den gamle x-værdi, xk, og så lægger jeg en værdi til h, som vi kalder skridtlængden. Så hver eneste gang vi tager et skridt med Eulers metode, så går vi h frem langs x-aksen. Og så er spørgsmålet så, hvor meget skal vi så gå hen langs y-aksen? Og det kan vi så finde ud af ved at gøre følgende. Vi tager den nuværende y-værdi, yk, og så skal vi lægge det til, som hældning er på funktionen i det her sted, gange med hvor langt vi går. Og hældning, det er altså vores funktionsværdi her, og den beregner eller bestemmer vi i xk, i punktet xk, yk, og så skal vi gange med skridtlængden. Så langt, så godt. Så nu har vi to ligninger, vi kan bruge til at tage fra en kombination af x og y. Vi kender altså xk og yk. Det kan for eksempel være fra x0 lige med 0 og y0 lige med 1, hvis vi skal prøve at løse et eksempel. Og så få givet en eller anden funktion, lad os bare sige f af x, y. Det kan være lige med minus 0,2 gange y. Jeg skriver det både af, som om det afhænger af x og y, fordi så får man som lidt mere fleksibilitet, men i det her tilfælde har jeg kun taget en med. Finder vi den analytiske løsning til det her, så bliver det en funktion, der ser sådan her ud. Den skal gå igennem det her punkt, der ligger nede ved 0,1, og funktionen vil så se sådan her ud, at den falder først hurtigt, og så gradvist langsommere og langsommere, når vi går mod større x-værdier. Og helt eksakt så vil den følge den her kurve i minus 0,2 gange x. Men det kan vi ikke finde numerisk. Men vi kan finde noget, der forhåbentlig er tæt på. Og ideen med metoden her, det er, at man... skal vi se, om jeg kan finde en god farve. Det er, at man starter i det kendte punkt, man har, at finde ud af, hvad er hældningen i det her punkt. Så går man skridt i den retning. Og så finder man ud af, hvad er ændringen i henholdsvis x og ændringen i y. Og så tager man nyt skridt herfra og ser, jamen, hvor ender vi ude hen, og det bliver man så ved med. Så langt, så godt. Problemet ved teknikken er også, at den måde, vi beregner hældning på, det er kun i det punkt, vi starter, altså her. Og fejlen på hældning bliver så større og større, jo længere vi kommer herned af, og til sidst så kan den faktisk blive ret stor, hvilket kan blive et problem, når vi løser differentialligning. Det ser vi på lidt senere, hvordan vi kan håndtere det, men nu har jeg lige præsenteret Eulers metode, hvordan den egentlig fungerer. Så for at holde styr på den her fejl, så er der en, der har opfundet en anden metode, der hedder Højens metode. Det var så sjovt nok Højen, der foreslog den her metode. Så lad os prøve at se nærmere på, hvad den gør. Den gør næsten det samme som Eulers metode. Altså vi finder ud af, hvordan den næste x-værdi er ud fra den forrige, og så plus vores skridtlængde, tilsvarende vores næste y-værdi. Der laver vi lige sådan en mellemregning og bestemmer sådan en y-tilde her, som er givet ved den nuværende y-værdi, plus så vores funktion anvendt på xk, yk, og så gange med vores skridtlængde. Så langt, så godt. Så kommer vi hen til der, hvor vi vil være ud fra vores skridt med Euler. Fik jeg egentlig taget det med? Ja, der fik jeg også xk og yk med her. Så det var fint. Og så den rigtige y-værdi, eller næste y-værdi, vi bestemmer,
altså yk plus 1, det er så givet ved yk plus, og så skal vi så i stedet for have hældning i det oprindelige punkt, så prøver vi nu at gøre det på den her måde, med at vi laver en parentes, og så siger vi, beregner vi hældning i det oprindelige punkt, altså xk, yk plus, og så skal vi så have bestemt hældningen i et andet punkt, stadigvæk xk, fordi det er det samme x-værdi, vi går frem til, men nu er det så yk tilde plus 1, vi bruger her. Og så kan jeg se, at jeg er ved at løbe tør for plads. Jeg skal lige have flyttet den her lidt op. Og så i stedet for gange med h, så skal jeg dele gange med h delt med 2, fordi nu har jeg to hældninger, jeg har lagt sammen, og det skal jeg tage gennemsnittet af. Derfor deler jeg med 2, og så gange med skridtlængden. Så kommer jeg effektivt til at bruge gennemsnittet af hældningen i det oprindelige punkt, jeg så på, og eller gennemsnittet med et oprindeligt punkt, og så efter et skridt med Eulers metode. Det giver mig en væsentlig mere præcis estimat af den reelle hældning mellem de to punkter, så det bruger jeg så til at estimere min næste y-værdi. Så lad os prøve at se, om vi kan få mast det her ind i MATLAB og se, hvor godt det her kommer til at klare det. Og vi starter med at få Eulers metode lagt ind, og når Eulers metode virker, så kan vi så køre videre med Højens metode og se, jamen, hvordan kommer det her til at fungere. Så lad os lige skifte til MATLAB. Der er vi så over her. Og først så vil jeg lige introducere vores testproblem, hvor vi havde den her funktion f af x, y, som givet ved minus 0,2 gange y. Så det var vores differentialligning, vi satte ind her. Og så vores analytiske løsning til den. Den afhænger også af x. Det var 1 gange med, hvad siger vi så, exp i minus 0,2 gange x. Og så har vi nogle x-værdier, vi gerne vil have lavet her, når vi skal plotte den. Så er linspace fra 0 til, lad os bare sige 10. Og så kan vi sige figure 1, og så plot x-valgs. Der står der lige forkert. Og så vores... Nu håber jeg godt nok, at den der lige forsvinder. Nå. Nu må jeg se, om det gør det på et tidspunkt. Gør det ikke. Jeg ved ikke helt, hvorfor MATLAB nogle gange gør det her. Nå. Vi må lige leve med den der er blokeret midt i det hele. Og sådan der, så er der lidt mere plads. Så siger vi og så kan vi simpelthen plot funktionen den analytiske løsning, og det skulle gerne give os et plot her lige om lidt. Den var lige så fint der. Så vi starter en værdi heroppe, og så falder den ellers bare ned mod 0. Så det er den funktion, vi egentlig gerne vil finde. Så lad os prøve at se, om vi kan få Eulers metode implementeret her. Og det kræver, at vi har vores start y-værdi, hvis man kan sige det sådan. My current, så der her, og så har vi en anden værdi, jeg kalder x-kur, eller x-current. Det er så den nuværende x- og y-værdi i de beregninger, vi kommer til at lave. Og hvis vi lige hopper over til det, vi havde tegnet her. Det hopper lidt rundt. Så er det Euler, vi skulle se på. Så det, jeg bruger til x-kur, det er den her xk og yk. Fordi så skal jeg ikke hele tiden finde på nye navne til variable, men jeg genbruger det samme. Så lad os prøve at se, om vi kan få det her til at fungere. Sådan der. Og så har vi h, der er vores skridtlængde. Lad os bare sætte den til 1, så vi kan se, hvad sker der i det her område. Så langt, så godt. Hvad har vi mere? Så kan vi sige,
X-New. Lidt senere får jeg behov for at holde styr på de her forskellige, hvad der er den gamle værdi og hvad der er den nye værdi, så det prøver jeg lige at tage med her. Og så den nye y-værdi, det var så vores funktion af x current gange y current gange med h. Og det er lige præcis her, der er det vigtigt, at jeg har, at jeg ikke har opdateret den nuværende x kurveværdi, fordi så kommer jeg til at bruge den forkerte current værdi hernede. Så derfor får jeg gemt værdierne i den her new. I det jeg laver min beregning, og så bagefter, så kan jeg så sige x kur lige med x new og y kur lige med y new. Så nu har jeg en beregning her, og så for at gemme værdien, jamen så vil jeg lige have to lister, jeg kan gemme henholdsvis x og y værdier i, så det er det sidste, eller faktisk det første jeg gør her, x solution lige med, og så sætter jeg, hvad bliver det, det er så x kur ind på den her plads, så gør jeg præcis det samme for y, og så jeg tager alle de værdier af y, vi har indtil videre, starter med at være 0 her, eller en tom liste, og så sætter jeg den nuværende y-værdi efter. Og så har jeg fået taget et skridt frem. Så nu har jeg en blok her, jeg kan gentage et par gange. Nu har jeg sat den til at være her 3 gange. Og så kan jeg prøve at slutte af med at plotte funktionen. Så jeg tager lige funktionen her op fra. Eller ikke funktionen, men koden til at plotte med at lave en ny figur. Forrenset akserne og siger hold on. Og så i stedet for at plukke x-valg, så x-solution kommer y-solution. Og så vil jeg gerne have markeret det med en rød streg med cirkler for at indikere, hvor vi har haft alle de her punkter. Så lad os prøve at se, hvordan det her kommer til at se ud. Og der er et eller... Jeg kunne ikke finde ud af at stave hernede. Så nu har vi taget... egentlig tre skridt, men jeg har kun fået gemt resultatet fra den første. Et uheldigt kode. Så den der sletter jeg lige. Godt. Så har jeg fået taget tre skridt frem ved hjælp af teknikken her. Og hvis vi prøver at bruge en lidt større tidsskring, skridtlængde, så kan vi se, at fejlen faktisk bliver af en væsentlig størrelse, når vi kommer et stykke herud. Vi skal også lige prøve at se på noget andet, fordi den her stum kode, der har jeg taget de her linjer, og så har jeg bare gentaget den præcis det samme hernede, og en gang til. Og det kan man også godt gøre, hvis man kun har behov for at gentage noget 2-3 gange. Men hvis jeg nu gerne vil gøre det 10 eller 100 gange, så bliver det træls. Så derfor gør jeg klar til at bruge en forlygge. Og ja, det jeg gjorde her, det var, at jeg markerede alt koden og trykkede tabulator, fordi så rykker den det ind. Så nu gentager jeg den her stum kode 10 gange, og dermed får jeg taget 10 tidsskridt, og så kan jeg prøve at se, jamen, hvordan ser løsningen nu ud i sammenligning med den rigtige. Det kan også vi nå helt frem op til 20. Vi kan prøve at se her, vi får lavet en vis fejl undervejs i hvor vi får løst differentiale ligning, men vi finder noget, der så passer så nogenlunde med det. Hvis man begynder at eksperimentere med at tage kortere og kortere skridtlængder, men til gengæld mange flere skridt, så kan vi se, at vi kan finde noget, der passer utrolig godt med den rigtige løsning. Men nu tager vi lige en her, hvor vi bruger en skridtlængde på 2, for at se, om der er faktisk en væsentlig fejl hernede. Og det skal vi så se, om vi kan gøre bedre i Høyns, eller ved hjælp af Høyns metode. Så det prøver vi lige at gøre hernede.
Jeg har kopieret koden, så vi nu har præcis det samme som før, og nu så bare hedder Højns metode. Og så kalder jeg den her nye y-værdi for y tilde, og så kan jeg skrive y new nedenunder. Og så skal vi have ændret en lille smule her, med at vi skulle beregne hældning af det var for x new. Ja, det håber jeg fik skrevet rigtigt inden i, da jeg tegnede, men lad os lige prøve at se på det. Y tilde, sådan der. Og så delt med 2. Så nu tager jeg gennemsnittet af hældningen i det punkt, jeg står i, og det punkt, jeg kommer hen til, når jeg går et tidsskridt frem. Og så ganger jeg med skridtlængden og deler det hele med 2. På den måde får jeg min nye y-værdi. Og det eneste, jeg egentlig mangler her, det er så egentlig at sige, at det er resultatet fra Højns metode, jeg har her. Fordi det giver mig mulighed for at plotte. Lad os bare sige, at den skal være grøn. Sådan der. Så ja, det eneste jeg har ændret, det er de her to linjer, hvor jeg har givet den et nyt navn til den variabel, jeg gemmer resultatet i heroppe. Og så har jeg lavet en ny regel for, hvordan jeg laver den nye y-værdi. Og så lad os prøve at se, jamen, hvor godt klarer den sig ind i forhold til den oprindelige teknik. Så lad os se, om det overhovedet kører. Okay. Det vi kan se heroppe på den grønne kurve, det er, at vi har en væsentlig mindre fejl, hvis jeg sammenligner med den analytiske løsning, end vi havde med Eulers metode. Så det er en rigtig god ting. Og hvad mere interessant er, at hvis vi nu halverer skridtlængden her, det skal jeg selvfølgelig gøre med begge metoder, hvis det skal være fair sammenligning. Kan vi gøre det hele ved at trykke på F5. Så vil jeg halvere fejlen med Eulers metode, men jeg faktisk reducerer fejlen med Højns metode ned til en fjerdedel. Fordi den siger, at den konvergerer hurtigt, som vi så fint siger. Men det her, det er et eksempel på, hvordan man kan implementere Højns metode i MATLAB ved hjælp af nogle ganske få linjers kode. Og hele det interessante, jamen det sker egentlig nede i de her tre linjer, hvor vi beregner den nye x-værdi. Vi beregner en ny midlertidig y-værdi, som vi så bruger til at beregne den rigtige nye y-værdi. Og så har vi det at køre videre med. Og det her fungerer rigtig fint, også når man prøver at løse andre differentielle ligninger. Og det gode ved Højns metode er, at man kan bruge væsentligt færre beregninger for cirka samme præcision, som man kan ved Eulers, hvis man havde brugt Euler til det, men havde brugt mange flere beregninger. Hvis vi nu lige prøver at tage 100 tidsskridt heroppe ved Eulers metode, så kan vi se, at den faktisk følger hernede. Hvis vi zoomer ind, så vil der sikkert stadigvæk være en fejl. Ja, vi kan se, at den ligger lidt nedenunder. Det er ikke mange procent, vi er ved siden af her, men den er stadigvæk lige lidt ved siden af. Og det var så, hvis vi havde taget 100 skridt med en skridtlængde på 0,1. Vi kan prøve at se på, jamen, hvis vi nu nøjes med at tage 10 skridt her med Højns metode. Den er lidt dyrere i det, vi går ind og bestemmer den her, eller beregner hældningen et par gange. Ofte er det det, der er dyrt, når man løser differentialligning. Så her gør vi 3 gange. Hvis vi havde gemt den her værdi i en variabel for sig selv, kunne vi nøjes med 2 gange. Så det koster måske cirka det dobbelte at lave en enkelt beregning med Højns metode, eller en enkelt skridt med Højns metode, men til gengæld er fejlen væsentligt mindre. Så havde vi 100 skridt, og hernede der har vi 10 skridt,
Og lad os prøve at se, hvad er præcisionen på de forskellige resultater. Så lad mig lige se, om jeg kan komme til at zoome ind her på det sidste stykke. Sådan som jeg kan se det her, så fejlen på det sidste punkt, altså ude ved x lige med 10, der er fejlen cirka samme størrelse på Eulers metode, hvor jeg har brugt 100 skridt, og Høins metode, hvor vi har brugt 10 skridt. Og lad os lige prøve at se, hvad der sker, hvis vi nu tager halverer skridtlængden i begge tilfælde, og tager dobbelt så mange skridt. Så skulle jeg gerne ende ud med, at vi har en mindre fejl på Høins metode. Og der er et eller andet, der stoppede her. Sådan. Det var lige den forkerte figur, jeg havde fået fat i. Det var figur 2 af en eller anden grund. Sådan der. Så nu har vi fordoblet antallet af skridt. Eulers metode er blevet cirka halv. Der er en halv så stor fejl, som den havde før, mens Høins metode nu har en fejl, der var en fjerdedel af det, den var før. Så igen, så vinder Høins metode. Så har man behov for at løse en differential ligning numerisk, så kan man godt gøre det ved hjælp af Eulers metode, men har man begrænsede computerkræfter til rådighed, så kan Høins metode være væsentligt bedre at bruge, og man kan faktisk gøre noget, der er endnu bedre, hvis man søger efter noget, der hedder Runge-Kutta fjerdeordens metode. Så får man noget, der performer endnu bedre end Høins metode, der er bygget op på lidt samme måde. Det ligger bare en anelse uden for kurset her at komme omkring. Men jeg synes, det er fascinerende at se, hvor lidt kode der egentlig skal til for, at man kan løse en differentiel ligning i MATLAB. Og man selv kan lave den her kode til at løse det numerisk med. Jeg håber, det gav lidt overblik over, hvordan man kan arbejde med Eulers metode og Høins metode henholdsvis.